leve med hende både i medgang og modgang. I hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægtemand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad. Lige så spørger jeg dig, Susie Lindgren Pedersen, vil du have Janus Andersen, som hos dig står til din ægtemand? Vil du elske og ære ham, og leve med ham både i medgang og modgang? I hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægtemand, indtil døden skiller jer ad. Så giv hinanden hånden på. Eftersom I forud har lovet hinanden, at vi vil leve sammen i ægteskab, og nu må bekræfte dette for Gud og for os, som er her til stede, og give hinanden hånden på, så forkynder jeg at være ægtefolk, både for Gud og for mennesker.